jeg godt kunne tænke mig at vide, det er, at I hver især fortæller, hvad er den vigtigste ting, når man laver en YouTube-video. Men der må være noget, som I ikke har fundet ud af, er rigtig vigtigt. I gør noget, der er rigtigt. Så hvad er det aller vigtigste, når I laver noget? Jeg ved ikke, musik. Ja, fordi jeg synes i hvert fald, det er vigtigt at sige, når jeg laver lykkeløb, så går jeg selvfølgelig også rigtig meget op i, at musikken er super fed, og bliver ret sådan upbeat, og man bliver glad af den. Men det er også vigtigt at snakke video om musik indenunder. Der er faktisk rigtig mange, der ikke benytter sig af det, og det gør videoen ret kedelig, faktisk. Jeg selv har oplevet en gang, at jeg har set en video, og jeg tænkte, at det gik meget stærkt, så var den færdig, og den var lige 6 minutter. Og så har jeg set en anden video på 4 minutter, der var ikke bare noget musik, men det føles som en halv time, ikke? Så ville også bare humøret. Ja, altså det er lidt mærkeligt måske, og det er jo ikke fordi vi sidder og har facader på vores hoved, men altså jeg bliver også automatisk meget glad, når jeg laver videoer, så det er jo bare sådan noget, så sidder man bare lidt mere på, og det kan bare, det hjælper i hvert fald ret meget med videosession. Hvor får du så din musik fra, når du skal bruge den? Altså jeg finder jo bare, at det er sådan, jeg kan lide at høre, og det finder allermest på SoundCloud, eller også på en YouTube-kanal, der hedder Majestic Casual, som har super fede sådan, tracks og en masse remixes. Ved du, det her bliver nødt til at sige, fordi der er rigtig mange af jer, hvis I bare tager en video, der ligger med noget musik på internettet, så sker der det, at YouTube siger, niks, I ejer ikke det her musik. Det her musik, det tilhører nogle andre. Ved du noget, ved du, om det er noget, du har fået specielt lov til, eller sådan noget? Nej, jeg har ikke fået lov til, eller jo, jeg har på et tidspunkt, det var faktisk, jeg var lidt mindre, der kontaktede en masse på SoundCloud, og skrev, om jeg godt måtte bruge deres musik, og de skrev bare, ja. Men man skal jo egentlig have en reel kontrakt, som hvis nu er YouTube, de sådan sagsøger dig for at have brugt den sang, så skal du kunne vise den kontrakt, hvor de har skrevet under, hvor man gør med at bruge det. Det har jeg jo ikke. Så mit trick er altid, hold jer fra de der kæmpe store numre og sådan noget. Hold jer fra Justin Bieber og sådan noget. Så derfor så holder jeg mig til remixen, så bare sådan lidt ukendte sange. Og så er der en YouTube-kanal, der hedder No Copyright Songs. Ja. Der kan man bare lage fra.